Hvad så alle sammen og velkommen til. I dag der starter vi en ny serie, som I kan se på titlen. Og nu undrer jeg sikkert over, hvorfor vi måske har startet en ny Ultimate Team-serie, når vi allerede har Action Arsenal-serie kørende. Grunden til, at jeg ikke har blevet læst eller Action Arsenal, er simpelthen på grund af, at jeg ikke har haft lysten til nogle af serierne her på tiden. Så jeg har simpelthen valgt at stoppe Action Arsenal, og så læste kan jeg holde min lille pause med. Men jeg håber og tror, I bliver meget glade for den serie, jeg kommer til at starte nu. Da den her serie hedder Dit Ultimate Team, betyder det simpelthen, at det er jer, der kommer til at bestemme, hvordan vores hold, hvordan vores formation og så videre kommer til at være i vores Ultimate Team. Så hele serien igennem, der skal jeg faktisk have hjælp af jer derude. Og jeg håber selvfølgelig, I vil hjælpe mig helt igennem til første division, for det er nemlig det, vi skal nå før serien er afsluttet, altså vi skal vinde mesterskabet i første division. Det skal lige siges, inden vi starter, at den her serie er 100% inspiration fra Minimentor, som I nok kender. Han har også lavet serien før, og jeg fik simpelthen inspiration til at prøve at starte den her på dansk. Jeg håber selvfølgelig, at I vil hjælpe mig igennem grund, eller hvis I ikke kender serien og ikke har set den fra Minimentor, så går det simpelthen ud på, at for eksempel, hvis jeg nu siger, at jeg skal have en ny BPL-målmand til 20k i slutningen af episoden, så handler det om, at I skal skrive nedenunder på videoen, hvad for en målmand jeg skal have. Der nu er tre forskellige, der skriver den. Altså den ene skriver check, den anden skriver Johard, og den anden skriver Miguel for eksempel. Og du tænker, jeg vil faktisk også godt have, at han skal købe check. Så handler det om, at I skal like hinandens kommentar. Og den, der så får flest likes, er den, jeg kommer til at bruge i næste episode, altså den, jeg kommer til at lytte til. Selvfølgelig så har jeg ikke stor forventning om, at der er nogen, der får måske 30 likes i en kommentar, eller det kunne selvfølgelig være pisse fedt, men jeg regner måske med, at der måske er en, der får 5 likes og 10 likes eller muligt. Det synes jeg også er fint nok, på grund af, at det er bare en kommentar. Men det vil i hvert fald gøre et stort indtryk på mine videoer. Så den her serie, det er faktisk jer, der kommer til at bestemme, hvordan det kommer til at afholde. Det eneste, du skal gøre, det er enten at kommentere, eller så lige inden du kommenterer, så skal du i hvert fald tjekke de andres kommentarer, hvor du så kan like dem. I hvert fald kan I se, at jeg har været inde og pille ved vores starterscore. I hvert fald, som I kan se, så har jeg været inde og justere lidt på vores starterscore, så der er på 76 kemi. Vi kommer til at spille 2 kampe hver episode, så ja. Da dit ultimate team er simpelthen for langt, så kalder vi det bare dit team. Og nu tænker jeg sikkert, jeg fik ikke afsluttet den her Action Arsenal, så jeg kommer jeg til at afslutte den her? Og ja, men alt det afhænger faktisk bare af jer. Altså, jeg har lyst til at optage den her, men det kræver også, at I faktisk liker en anden kommentar. Så det betyder utrolig meget, i hvert fald, hvis du smider et like på den her video, og hvis du gik ned efter videoen, og hvad der smide et like på en af kommentarerne nedenunder. Det vil i hvert fald hjælpe mig utrolig meget med den her serie, på grund af, at det gør sådan, at den kan blive ved med at køre på min kanal. Hvis det ikke kommer til at funge, så bliver jeg simpelthen nødt til at slette videoerne, eller et eller andet, det må vi jo finde ud af. Men selvfølgelig, jeg stoler selvfølgelig på jer 100%, og dermed så har jeg valgt at starte den her serie. I hvert fald en af vores træneropgaver er, at vi skal hente en lånespiller. Det er ikke på grund af, at vi skal gennemføre, men vi skal da alligevel have en. Og her har jeg faktisk selv lov til at vælge, og vi har faktisk rimelig mange italienske spillere, jeg tror, vi går med en Higuain. Bare for også at prøve noget nyt noget, i stedet for måske hele tiden at vælge en Sanchez eller eller andet. Og så har vi allerede en venstre med, som hænger op med Nicolai Jørgensen, han skal selvfølgelig ikke skiftes ud, altså. Jeg kommer dog også til at se nu, at han faktisk ikke giver kemi til nogle af de italienske spillere, men sådan er det. I hvert fald, jeg tror i hvert fald, den her intro har været alt for lang, så jeg tænker egentlig bare, at vi skal ind til vores første kamp i 10. division i den her serie. Kommer altid til at være i slutningen af episoderne, at jeg fortæller, om vi skal have ny formation eller ny spiller. I skal ikke bare skrive en eller anden spiller. Jeg fortæller i slutningen af episoden, om jeg vil have en målmand, forsvar, angreb og hvad er det her. Og i vores første kamp kommer vi mod 23 kemi, 66 rated, og han har en centerback i angrebet. Han har en angreb på centerback. Jeg tror virkelig, at han er i gang med at udføre en eller anden challenge. Men så alligevel ikke, fordi han har alligevel en venstreback på venstreback og en venstreback på centerback. Så jeg ved det faktisk ikke, men det kunne godt tænkes. Og så er vi egentlig klar. Og han valgte allerede at sætte kampen på pause. Og han valgte også at afbryde. Nå, men det betyder vel egentlig også bare, at det nemme coins til os. Altså, det er vel fint nok. Vi fik ikke afsluttet kampen, vi får da 300 coins. Kampen gælder ikke. Sådan er det, hvorfor hedder den egentlig US. Det var da mega mærkeligt. Og i vores første rigtige kamp kommer vi op imod 81 rated 100 holderen med Griezmann, Lacazette, Payet, Diarra, tror han hedder, Ramirez, Umiti, tror han hedder, Mendy, Zuma, Ramirez, De Buche, Lloris, så den her kamp, det skal eddermame nok blive svært, men sådan er det jo, når man er halvvejs i FIFA, så kommer altid de der, som skifter over på en anden account og spiller med den i stedet for. Det er faktisk super lavet, Nicolai Jørgensen smænger den altså videre til Higuain. Higuain videre til vores højre kant. Det er godt trækket ind. Og der får vi allerede straffespark efter 2 minutters spil. Og vi har allerede chancen for at komme op foran mod det her guldhold. Så det er vel egentlig bare en helt fantastisk start, vi får på den her kamp. Selvfølgelig så skal vi være vågen, når det er når han har angrebet. Eller han må heller ikke til langskud eller noget. Her, der gør vi det simpelthen til 1-0 Higuain. Sådan Higuain. Og så står der 1-0
efter 3 minutter spil. Helt fantastisk. Og det er så her, hvor vi skal være en anelse vågen for blandt andet en Griezmann, som kan godt finde på at tage et langskud en gang imellem. Og her, Payet, der er det altså virkelig, vi skal være vågen på grund af. Jeg må helst ikke komme ind og afslutte på sådan en så tæt vinkel, kan man sige. Når der, vi har en bronzemål, men så var det der rimelig tæt på. Det er faktisk super lavet, det der. Super lavet til Higuain. Kan han blive dobbelt målscorer? Higuain! Nej, den skal han score på. Spil 11 minutter, vi havde allerede chancen for at komme foran 2-0 mod så et guldhold her. Ah, det er sådan, vi skal udnytte, når vi spiller mod så et hold. Det er ikke noget, der kan stille, det er også fuldstændig. Og vi får den dog igen. Og her gør vi det til 2-0 efter godt have været 22 minutter at spille lige præcis. Super. Og spiller han til Higuain. Higuain gør det til 3-0 efter 26 minutter at spille mod så et guldhold, hvilken en start alligevel vi har fået. Og det er jo, ja, vi får egentlig masser af selvtillid nu, når vi vinder mod så et hold. Helt fantastisk. Higuain fortsætter løbet. Higuain sweater en par på grund af... Okay, han når så lige at rage quit, inden vi altså får afleveret. Og så vinder vi altså kampen og får 454 coins. Ikke meget, men vi får de første 3 point i den her serie, så det er jo altid noget. Og i vores næste kamp er vi op mod det her hold med Marshall, Benteke, Neymar lån, Santi Cazorla lån, Courtois på mål, Ashley Cole, 63 kemi, 77 rated. Ved du hvad, det er egentlig et godt hold, men det er dårlig kemi. Og han har faktisk også 2 dårlige forsvarsspillere, hvilket godt kan blive fordel, men hans offensiv del er altså rimelig giftig. Lad os håbe, vi kan få en lige så god start, som vi gjorde i sidste kamp. Nej. Nej. Ramme overlæggeren. Vi skal bare have den væk. Vi skal bare have den væk, målmand. Oh my god, en redning. Jeg skulle lige til at sige, hvorfor han ikke går ud i den der, men fucking redning alligevel. Ej, hvor det godt lavet. Nej. Oh my god, vi er så heldige lige nu. Han er ikke dårlig, ham her, virkelig. Og her er Benteke. Vores keeper, han er faktisk okay god. Det er for ham. Vi får lavet et dumt frispark. Jeg tror faktisk, det går hen og bliver et rødt kort. Det gør det også. Nej, hvor er det nederen? Der. Kom nu. Ja tak. 1-1. Sådan, dreng. Det er fucking vigtigt der. Hvor er ham her? Han er virkelig god. Han har et meget bedre end hold end mig. Lidt heldigt mål alligevel. Men her i anden halvleg, der har jeg virkelig fået lagt pres på ham fra starten af. Det er udmærket. Det er fantastisk. Og der gør vi det til 2-1. Det var meningen, det faktisk var et loft, eller det var faktisk ikke engang et indlæg. Men helt fantastisk indlæg egentlig. Vi får den chippet over på Courtois. Og så står Higuain der egentlig helt fri. Eller ikke helt fri, men når det gælder hovedstød op i luften, så er han altså bare bedre end en bronzespiller derinde. Fantastisk. 2-1. Du vil lave Higuain. Higuain. 3-1. Fuck, hvor er det godt, Higuain. 3-1. Jeg kan lige så godt sige, det må jeg sgu indrømme. Hvis vi ikke havde haft Higuain, så ved jeg virkelig ikke, hvad det skulle være for. Hold kæft, han spiller godt for os. Han mister over bolden her. Nikolaj Jørgensen. Og der gør han det til 4-1, dreng. Det er helt fantastisk, det her med et kvarter igen. Afgør vi. Godt og velkommen. Lad os sige det sådan. Og her kommer han ud med Courtois. Endnu en gang. Og han ligger faktisk stadig nede. Min bronzespiller afslutter og får den sat ind til 5-1. Så får vi da også lige score fra midten af. Så ja. Her kommer Higuain og sætter den ind til 6-1. Higuain, han er fuldstændig vanvittig. Og der bliver kampen flottet af. Vi vinder kampen 6-1 over så et hold her. Og den anden, der fik vi en til at rage quit. Så mod sådan to, den ene var dog halv guldhold. Men det ene hold, det første hold vi mødte, det var vel fuldt ikke. Så egentlig så har det været en sindssygt god sejr for. Og som I kan se, så har vi fået max point i den her episode, hvilket jeg er pisseglad for. Og drenge, nu tænker jeg sikkert, hvad skal I skrive ned i kommentaren til næste episode? Jeg vil simpelthen godt have, at I skriver en ny centerback, der vi har fået rødt kort med den ene. Han skal være max 1400 coins svær. Så vil jeg også rigtig godt have, at I skriver en ny formation. Og det er egentlig det, I skal skrive. Så en ny formation og en ny centerback. Den kommentar, der får flest likes, bliver den, jeg kommer til at bruge. Drenge, husk nu, i stedet for bare at kommentere flere gange, så like en anden kommentar. Det vil betyde utrolig meget. I hvert fald, jeg håber, du nåede den her episode. Husk at smide et like på videoen, hvis du vil se en ny af dit ultimate team. Og kan vi ramme 50 likes, det vil være fuldstændig sindssygt, drenge. Tusind tak, fordi du gør sig med. Hvis du er ny, så er du altid velkommen til at subscribe. Og ellers så vi ses i næste video. Hej hej.